God aften alle sammen. Mit navn er Jeppe Ølgaard. Og i dag har jeg Oscar, Elias, Tobi, Drøjer, Mads og Benjamin. Vi skal nu finde ud af, hvem der er bedst til at bryde på en glidebane. Vi har købt 10 liter af sådan her sæbe her. Det røg helt op i loftet. Vi bryder os på en kæmpe glidebane, det hedder det. Vi inddeler os i to grupper, og så er der en finale til sidst. Benja, må du ikke trække den første gruppe? Dredski! Drøjer! Løbe! Okay. Okay. Mads fyrer! Jeg kommer nok ikke til at bryde med den her hånd her. Hvad har du lavet? Jeg har brændt på sjovt, det er de to fingre, hva'? Og hun skal flække så meget, hun ikke kan gå i flere uger. Så fik vi simpelthen inddelt den første gruppe, som er mig, Mads og Drøjer, der skal kæmpe hinanden. Og så har vi en firmandsgruppe, som består af, ja, det er så resten, Benja, Tobi, Oscar og Elias. Og inden vi lige går videre, så husk at hoppe ned og subscribe til kanalen og like videoen. Okay, jamen vi er simpelthen klar. Glidebanen er her, voicen er her. Jeg har lige fået en lille melding fra Oscar. Okay, normalt er altid frisk hos noget her, men det her, det jeg vil gerne have lidt. Det skal have noget ro. Det skal have noget ro. Så mine damer og herrer, Oscar er simpelthen ikke med, og det skal også være nok. Hver gruppe skal op mod hinanden, alle sammen, hvis det giver mening. Og så finder vi to vinder, som skal op mod i den endelige finale. Jeg tænker, jeg tager den første kamp mod min gruppe. Drøjer, vi tager den. Det skal lige siges, på den måde man vinder, det er, hvis man ligesom vælter natten. Ned og ligge på ryggen, ned og ligge på benen, ned og ligge på knæene. Eller røven eller sådan noget der. Bare den første, der vælter, har simpelthen tabt. Wow! Okay, det er ikke for sjovt det her. 3, 2, 1, go! Ja, det skøjler. Okay, Drøjer, han er farlig. Vi har en vinder. En mand er nede, og Drøjer har tabt. Okay, mine damer og herrer, det var røvhårdt og fucking glad. Drøjer har tabt den gang, jeg vundet en gang. Den næste kamp, det er stadig den samme gruppe, det er mig mod Mads. Action! Og bliver farlig nu. Ja. Nu kommer der fat i benene. Umiddeligt hårdt det her. Mads, få kamp. Jeg er simpelthen videre. Drøjer og Mads kæmper om, hvem der ellers kommer videre i den her gruppe her. 2, 1, nu! Altså, var det ikke drøjt ramt jorden først? Nå, mit dæber her, det betyder, at det er mig og Mads, der er videre. Fedt. Jamen, vi skal have gruppe nummer 2. Skal jeg mod Benji og Tobi? Ja. That's a lot of damage! Nu skal jeg lige have trøjen af. Oh shit! Okay. Ej, lad nu være med de der nipples, det var utroligt, Johnny Gade, lad være! Now I am nipple on this man. Round 1, fight! Hey, nu! Hvem er gået så tæt på mig? Jeg er halvnøgn! Ja! Kom nu, Elias, vi skal have øvrigt slink, mand, kom nu! Jeg havde regnet med, at jeg ville give ham sådan en cirkespark, men det kan jeg godt sige. Det er lidt svært. Så gør vi, drenge! Jamen der på hovedet. Vi glæder begge to. Shit, en ryg, mand. Jeg prøvede at holde dig tilbage, men du glæder mig. Du fik bare skudt al luften ud af dig, mand. Er du okay? Nej, det var faktisk ikke så slemt, men. Sindssyg kamp, sindssyg kamp. Hvad vil altså, afslutningen? Tobi? Ja, fuck, jeg har lyst, mand. Det der sker nu, det er, at Benny han har vundet sin første kamp. Nu skal han så møde Tobi i gruppe 2. Og lad os se, hvordan de klarer. Kør! Ej, han er jo nede. Du er nede, Joe. Du har tabt. Mads, er det ikke okay at gå ned på knæ? Jo, det er ingen knæ. Benja, han har simpelthen to sejre. Altså, mine damer og herrer, Benja, du tager simpelthen back-to-back sejre. Ja, det var sgu lige en benfejr, der kom der, men ren var jo, man ikke måtte være begge knæ. Tobi mod Elias nu her. Lad os finde ud af, hvem der går videre. This is the last round. Fight! Er du? Det er han tur engang, han skubber bare ud over. Elias, jeg er ked at sige det, men du er simpelthen ude. Men godt kæmpet. Tobi, du videre. Semifinalen, mine damer og herrer. Vi har en kamp nu her, der hedder Mads mod Benja. Den her kamp, ikke også, mine damer og herrer, den bliver sindssyg. Mads og Benja. Nu! Åh!
kugler. Åh, min kugler på. Du tog fat lige min løg. Du er det? Ja. Er du okay, bro? Vi tager den igen. Ja, lad os gøre det, lad os gøre det. Bare lige så der kun tvivl, man må ikke tage fat i hinandens kugler. Mads, du er psykopat, du er. 2, 1, kør! Okay. Jeg har vundet! Jeg går væk med den der med stolthed. Altså, man kunne bare ikke vinde første omgang, så. Hvilket betyder, Benja, du er simpelthen videre til finalen. Du skal enten møde mig eller Tobi. Jamen, så er det mig og dig, Tobi. Fuck, hvor fedt! 2, 1, let's go! Han er en lille tank. Ja, han er en lille tank, han er. I'm a fucking tank! Oi! Tobi! Han ligger der. Du smækkede mig bare på sin ryg engang. Ej, sorry, det var din video det, bro. Jeg troede faktisk oprigtigt, jeg havde ham, men det så godt, man ikke lige pludselig der. Det vil sige, at vi damer og herrer, vi skal i finalen, som er Benja mod Tobi. Efter at se tankens første par kampe, så tror jeg altså, Tobi løber med sejren. Jeg tror, at Tobi han tager den her. Jeg tror, at Tobi vinder. I am nipple. Jamen, så vil jeg tro på Benja. Jeg tror, at Tobi han har en fucking stor chance med at blive nødt til at gå med Benja. Du vinder kommentarfeltet. Hvem tror du vinder finalen? Er det Tobi, eller er det Benja? Nej, det kunne jeg slet ikke. Det var det der søde tussesmil. Jeg kunne se det så godt. Tussesmil. Okay, nu er det seriøst. Nu er det fucking seriøst. Okay, han gider ikke mere. Prøv at med damer og herrer. Den her finale bliver fuldstændig intet. This is the last round. Fight. 3, 2, 1, nu! Nej, hvor man glider. Kom nu! Hey, jeg skal ikke prøve. Hey, jeg har grebet. Hvad er det benet? Oi. Det går ned. Is fucking cold. Ja, god klapsalve. Ja. Jeg hader at tabe. Benja, det vil sige, du er simpelthen glidningsbanemesteren. Hvordan har du med at hjælpe mig at vinde? Jeg har det godt. Jeg har ikke set den komme mod Tobi tanken. Jeg tog den. Vi besejrede den. Gik hele vejen. Tak til alle, der støttede mig derude. Mine damer og herrer, det var simpelthen alt for brydning glidebane videoen. Tak fordi I var med. Jeg ved, jeg synes, det var nøjeren. Ja, jeg finder altid på fuck idéer. Det gør du ikke, det der. Tillykke til Benja. I har været et link i beskrivelsen. Så gør ni tjek dem ud. Sidst men ikke mindst. Gutterne, ikke også? Det er utroligt, at YouTube-algoritmen skubber det pis så meget. Hvorfor er det ikke blevet aflevet? Sagen hater, jeg gjorde ikke. Jeg elsker dem.